I dag skal jeg lave nogle meget, meget lækre kyllingfrikadeller, og det er faktisk den opskrift, jeg har haft allermest succes med, både i mine kogebøger og når jeg kostvejleder familier, som skal starte op med nye sunde vaner. Og jeg tror, det har med at gøre, at der er fetaost i de her kyllingfrikadeller. Når man steger det på panden, så bliver det sådan meget cremet og lækkert og sprødt. Så hvis du skal starte op med nye vaner, så kan jeg klart anbefale dig de her kyllingedeller med fetaost. Til opskriften skal jeg bruge hakket kyllingekød. Jeg skal selvfølgelig bruge fetaost. Jeg skal bruge gulerødder og forårsløg og hvidløg og squash. Og så skal jeg også købe mig noget olie til at stege i. Så jeg vil gå ud og handle. Jeg skal have fetaost. Squash. Forårsløg. Hej. Hej. Har du noget hakket kyllingekød? Ja, jeg har noget frisk ude i køleren derude. Skal jeg lige vise dig, hvor det er? Ja, tak. Jeg har sådan en pakke der. Ja, tusind tak. Selv tak. Jeg vil gå i gang med at rive mine grøntsager. Først og fremmest den her squash. Der er rigtig meget vand i squash, så derfor så dræner jeg det lige lidt. Jeg lægger det på køkkenrulle, fordi hvis der er for meget væske i farsen, så kan den have svært ved at hænge sammen. Så det får sådan lige et tryk 16 her. Så er det gulerødernes tur. Får også lige en omgang her på rivejernet. Grunden til, at jeg er rigtig glad for at bruge gulerødder i for eksempel kyllingfars, det er, at når gulerødder bliver opvarmet, så bliver de meget søde, hvilket jo bare gør frikadellerne ekstra lækker. Så jeg klør på med de her. Så har jeg taget mit lille stykke køkkenrulle, så jeg også lige kan tage det værste væske ud af gulerødderne. Så er det forårsløgenes tur, og de skal skæres i rigtig fine skiver. Så er det hvidløgets tur. Jeg tror, jeg tager to fed. Og jeg giver dem lige sådan et par bank her ovenpå, for så er det meget nemmere og få skallen af. Hvidløg kan jo faktisk undværes, hvis det er, at dine børn ikke bryder sig om hvidløg. Jeg hælder det op i min blandemaskine her. Så er det fetaens tur. Min erfaring har vist mig, at det ikke er så godt at lægge fetaosten sådan ned helt, fordi stykkerne kan blive for store, så det er en rigtig god idé sådan lige, kan man sige, at smuldre dem lidt. Så du behøver ikke at købe fetaost i tern. Du kan simpelthen også købe det i en blok, og så bare smuldre det eller hakke det i endnu mindre stykker. Så mangler vi kyllingekød, og det tager jeg bare sådan lige og skiller lidt ad med hænderne og lægger ned i. Så er jeg klar til at røre min fars sammen. Og den skal røres godt sammen. Så er farsen klar. Så går jeg i gang med at forme dællerne. Det gør jo ikke noget, at de ikke er sådan helt runde, og der er nogle gulerødder, der stikker ud og sådan noget. Jeg synes bare, at det gør dem sådan lidt charmerende, så man netop kan se, at de er hjemmelavet. Så er kyllingedællerne med fetaost klar. Det her er jo en af mine personlige favoritter. Den laver jeg sådan en gang om ugen, nogle gange hver anden uge. Og jeg garanterer dig, det bliver en rigtig god smagsoplevelse. Både for dig og din familie. Velbekomme.